Hej, jeg hedder Frederik, Hej, jeg hedder Emil. og i 2024 startede jeg i Casual Crew. Det gjorde jeg, fordi jeg altid har haft en lille drøm, siden jeg var lille, om jeg gerne ville starte min egen virksomhed og opbygge en forretning. Og så kom der et tidspunkt, hvor jeg så en masse videoer om andre folk, som også startede noget tøjbrand eller et eller andet egen forretning, så tænkte jeg, det kan jeg også gøre. Så det gjorde jeg så. Og ved siden af mig, der har jeg Emil, som jeg fik med lidt senere. Jeg ved ikke, om du vil sige lidt om dig selv? Det kan du sagtens. Jeg gik i klasse med Frederik, og jeg er ansat for marketing, blandt andet. Ja. Så det er det, jeg står for. Ja, jeg har ansat primært Emil for at kunne hjælpe mig med de sociale medier og kontakte nogle flere influencers, og så ligesom få boostet salget lidt. Så da jeg launchede Casual Crew i starten, så gik det rimelig godt. Vi fik lavet rimelig mange salg, og vi er faktisk oppe på en 70-80 salg lige nu. Det gjorde vi på vores webshop, og så har vi også været til nogle events, for eksempel sådan noget havnedag og noget byfester og markeder og sådan noget, hvor vi også har fået lavet nogle fysiske salg. Ja, lige nu der er det lidt mere stille, og det er derfor, vi håber at være så heldige at modtage det her legat. Det vil vi blandt andet bruge til promotion og ny produktlinje. Inden for promotion, der vil vi gerne nå op her på de her 10-15 salg om ugen inden for de næste 3 måneder. Og dermed også ansætte nogen flere til promotion, kontakte flere influencers osv. Derudover så vil vi også bruge noget af det her legat på at lancere en ny produktlinje inden for bæredygtighed og bruge genanvendte materialer, der vi mener, det er fremtiden inden for modeindustrien. Vi vil dermed også tage fat i nogle verdensmål, blandt andet 8'erne her, der vi vil ansætte nogle flere anstændige jobs og økonomisk vækst selvfølgelig, og også nummer 13 her, klimaindsats med de her genanvendte materialer. Så alt i alt så har vi brug for den her ekstra kapital, og vi vil super meget håbe at være så heldige at modtage det. Yes. Det her starter ligesom for os, hvor vi selv oplevede, at hvis vi gerne ville gå ud og finde en fed trøje, som vi kunne have på, så skulle vi faktisk overbetale de her 1000 kroner næsten for at få et godt brand, som også satte bæredygtighed først. Derfor startede vi det her for at kunne tilbyde en anden værdi til kunden, hvor vi gav den samme kvalitet og samme produkt, men til en meget billigere pris. Og det var ligesom vores motivation til at komme i gang med det her. En anden grund til, at I også skal vælge os, det er, fordi vi begge to har tidligere erfaring inden for iværksætteri. I første G deltog vi i den her startup bootcamp med Science City Lyngby, hvor vi gik hen og tog sejren som den bedste business case. Derudover så har vi været med i Iværksætter Akademiets konkurrence, hvor vi deltog, hvor vi konkurrerede mod resten af Sjællands handelsgymnasier. Der endte vi med at tage andenpladsen i hele Sjælland, og var oppe i pitch foran 500 mennesker cirka. Så vi har erfaring med det her før, og det er også en af grundene til, at I skal vælge os. Yes.